Kødbyen er et aktivt åndehul midt i København. Her er der tempo, her er der fart, her er der gang i gaden. Har caféer, har gallerier, har fiskehandler, har salatfabrikker, og her er stadigvæk de traditionelle kødudsalg. Alle sammen går hånd i hånd i en helt fantastisk spændende kødby. Som en stolt del af kødbyen, så ligger HV Larsen nu med 500 kvadratmeter frisk, lækkert grej til professionelle i allerhøjeste kvalitet. Navnet HW Larsen kommer af Henry Werner Larsen. Det var min farfar. Jeg er tredje generation her i kødbyen. Og tredje generation betyder også, at der har været en anden generation indimellem. Det var min far, Reiner Larsen, og min farbror, Sten Larsen, som blev HV Larsen og sønner. Og med en base, der går tilbage fra 1934, er vi rigtig, rigtig stolte over at kunne sige, at vi er et tredje generations familiefirma. Det var lige her, at min farfar stod den 16. april 1934 og åbnede dørene, efter han havde været en tur på valsen og arbejdet sig ned igennem Tyskland. Sammen med min farmor betjente han butikken her, og sammen med et par skærslibere solgte de knive og sleb knive her midt i Kødbyen, et af de mest energiske centrummer i hele København. Kødbyen var lavet for ligesom at styre kødet ind til København, så man undgik sygdom og andre ting. Et tema, der også er oppe i tiden i dag. Da min far og min farbror kom til, så flyttede man butikken lige præcis over på den modsatte side af gaden. Og det er der, vi ligger nu og har ligget i små 40 år med 500 kvadratmeter butik, kælderlager, slibeproduktion og hele vores administration til HV Larsen. Hovedlageret er i dag flyttet ud til Brøndby, men vores livsnerve er her i Kødbyen, og vi har været her hele tiden lige siden Kødbyen åbnede allerførste dag. Vi prøver at sikre, at varerne er ude dagen efter og allersenest på anden dagen efter bestillingen er afgivet. Og det er uanset om selve ordren er givet på mail, om den er ringet ind eller om man har sendt os en fax. Vi gør vores bedste for, at kunden har varen til tiden lige her fra vores livsnerve i Brøndby. Efter 75 år her i Kødbyen, hvor vi startede med at satse på knive, på slibninger og på de ting, som nu den kære slagter havde brug for, har vi bevæget os mere og mere ud i køkkenet. Det første skridt ud i køkkenet af det helt store var vores samarbejde med Bourget. Bourget er køkkenudstyrsleverandør og laver eksempelvis pander som denne her. Lille, simpel pande, lavet af aluminium, trykt ud i et stykke og koster stort set ingen penge. Bourget har så udviklet sig helt enormt, gået sammen med Matt Fair i et samarbejde, som er sindssygt stort i Frankrig, og som vi så nyder glæde af herhjemme. Vi har fulgt Bourgets udvikling på samme måde. Vi er også vokset ret meget siden vores udvidelse fra de her små 60 kvadratmeter butik til vores butik i dag på 500 kvadratmeter. Der er der altså sket rigtig, rigtig mange ting. Vi er gået fra at have små 3.000 varenummer til at have i alt 19.500 varenummer, enten på hylderne eller som vi skaffer hjem til vores rigtig dejlige kunder. Og det er vigtigt for os, at når man går i køkkenet, at så er varerne i orden. Og det er lige fra en almindelig sortøse i en simpel udgave, ligesom panderne, over til rigtig, rigtig gode induktionspander, som kan bruges i hvilket som helst køkken. En pande som denne her er med 4 lag non-stick belægning, som man gør ren ved at give den masser af sulfo. Det er der mange, der ikke ved, og det er derfor, det er for os et lille sjovt fif lige at sige med til kunderne, der skal ud af den. Husk nu lige at give den sulfo i lange baner, når du skal gøre den ren. Selve Bourget udtrykket som sådan smitter af på hele vores køkkenudstyrsforretning. Fordi det er ikke kun pander, det er også gryder, det er fondgryder, det er suppegryder, det er små kasseroller, som Bourget er verdensmester i. Og det er altså lavet godt. Det er nogle ting, der kan holde til noget. Der er ikke så meget her, som hverken bøjer, buler eller knækker nogen steder. Det kan holde til, at det får tæsk af en vild kok på en vild dag, og det kan holde til, at det bliver brugt hver evig eneste dag, år ud og år ind. Og det er lige meget, om det er den lidt billigere 69-serie, hvor det er, at alle øjer er sat på helt hygiejnisk, og hvor selve bunden og måden, det er sat på, er lavet i en helt fantastisk kvalitet. Eller om det er de helt dyre eller lidt dyre 68-serie, som jeg havde fat i før, hvor det er, man har gjort lidt mere ud af detaljerne rundt omkring, og gjort den lidt pænere i finishen. Fælles for alle Bourget-tingene er, at kvaliteten er absolut i top. Hvis man sammenligner os med en almindelig isenkrammer, så har vi ikke ret meget af det køkkenudstyr, du finder hos din almindelige isenkrammer. Vores udstyr er lavet til at blive brugt professionelt, det er lavet til at blive brugt hver dag. Og selvom nogle af mærkerne kan der måske ikke genkende til, så hvis du sammenligner os med din almindelige isenkrammer, så er der meget stor forskel. Derfor er der kun én vej. Det er enten ind på hwlarsen.dk, eller også er det ind i Kødbyen i slagterboderne og sige goddag til os. Vi er her alle hverdag fra 6.30 til 16, og vores køkkenudstyr er vi helt stensikre på, at du ikke går helt galt i byen med.